Velkommen til mit barbaratorium, laboratorium, eksperiment med kunst, tegning, maleri. Eksperiment med dig selv og din historie. Mit navn er Barbara Wilson. Jeg befinder mig i Tunesien, et arabisk avertuland, med stor kontrast og en kraftig forvandling på grund af sin stærke økonomiske vækst. Fascinationen af mennesker, deres personligheder og deres tilsyneladende enkelhed og banalitet er en stor inspirationskilde til at arbejde med tegning, maleri, video, installation eller hvad er det, der interesserer dig. God eksempel til karakter i teaterstykke. Det digitale billede giver dig stor reference til virkelighed, som har eksisteret i tid og rum. Jeg viser tre personligheder, som man kan bearbejde til ny udtryk. Der så kan kommentere virkelighed. Så simpelt. Prøv dig selv. Find frem til din og kun din udtryk og historie. Bliv inspireret og åbne dig selv for din kreativitet og talent. Kom forbi mit barbaratoriumrum igen. Vi ses.